alle sammen, og velkommen til den her video. Vi sidder lige nu i bus, og vi er på vej til Støvring, fordi vi skal shop. Og det kommer ikke med på. Vi startede bare med en genbrug, tror jeg. Så vi ses over en genbrug. Ja. Eller også når vi skal. Så vi skal af. Ja. Vi er nu i Menu, og det er den første butik, vi er i. Vi kunne ikke finde der, hvor vi træder ud af bussen, fordi der var rigtig mange andre mennesker. Men nu har vi tænkt os at blande meget lækker slip. Vi lægger lækker sådan. Så ja, hej. Vi ses, når vi kommer ud fra den her butik. Vi er kommet i genbrug, og jeg vil gerne have kikaver, og Ella hun vil vinke til sidst. Så vi tænker lige. Vi tager kikaver til sidst, har vi aftalt, fordi nu er jeg ikke særlig fuld med alligevel. Så. Og så har vi også måske lidt nu, hvor vi ikke kigger så. Og jeg har zoomet ind. Jeg har købt dem her. Vi glemte lige at filme, men ja, så har vi bare lige været i ja, og så har vi lige været i Hjem og Fix og købt dem her. Kom hjem. Ja. Vi starter med den bedste. Jeg har købt den her til min kusine Mille. Hvis I ser med, så ja, så det er til dig, Mille. Den her lille kasket til sommerferien. Og jeg købte den her til min kusine Molly. Den er flot. Ja. Der er sådan en lille sky på. Kan I se det? Sky på. Ja, det kan vi ikke se det. Og så har vi købt til min bedste veninde. Sådan en hårscreen. Det manglede faktisk. Ja, jeg har ikke det. Og så købte vi den her til vores neglebutik. Og hvad vi også købte til vores neglebutik. Det er en negle. Et tørre, og den er automatisk. Og så kan man bare sådan trykke den knap, og så kan den ja, den skal vi også prøve. Og så købte vi det her. Alle de her hårde ting, vi troede, det var pengehår, og eller hun troede, det var øjenvipper. Man kunne klippe til. Ja, men vi spurgte Sarah, og så sagde hun, det er min papmor, at det er jo sådan noget, når man har en frisørsalon, så kan man se farven på det. Og så kan man sige, ja, den bliver jeg godt have. Fordi vi købte den gang. Yeah. Og så det her til min gamle mobil, som jeg begynder at bruge nu, fordi den her, vi filmer på lige nu, den går så meget skrevet. Ja. Jeg ved ikke, om man kan se det på video, men om der er sådan nogle ridser. Men det kan det godt være, at der er. Det kan jeg ikke. Det kan det godt være. Så købte jeg den her, og vi skal lave en bedre nederdel. Man kan ikke se det meget der. Så kommer der akvarium og hold, og vi har også købt nogle ting fra Shein, som der også bliver vist. Det er mig, der har købt det til mig. Jeg prøver det lige. Og så den her gratis. Det er mig, der har lavet den her gratis. Så min kusine, det var bare alt, og vi brugte sådan 60 kroner. Ja, meget billigt. Så laver vi også lidt hårde, hvad jeg har købt for siden. Ja. Alice. Ja, og hun prøver også. Hun prøver det ikke, men hun skal bare lige vise. Vi tager bare sådan en satin. Først der er der nogle sko. Jeg ved godt, hvad der er. Det er nogle sandaler. I skal nok se alt på mig til sidst. Det er nogle sandaler. Yes. Jeg tager bare en ting. Ja. Okay. Det er en t-shirt. T-shirt. Den er faktisk sygt flot. Ja. Og jeg er alt fra Shein. Og ikke sige nogensinde, jeg er et dårligt mærke. Nej, altså det er overhovedet ikke dårligt mærke. Og så tager jeg dem her frem. Ja, altså vi er lige i gang med at filme. Gå lige væk. Dem har vi i sort. Ja. De er de blå. Ja, hvis vi ikke er farveblinde. Ja. Godt. Og så er det der. Det er præcis samme. Bare omvendt. Ja, bare blå. Sådan mig. Og den helt sammen i lyserød. Den ser helt sammen i lyserød. Det er jo godt at have. Men de skal også på før. Ja. Og så de helt sammen shorts i gul. Og jeg elsker den her synes. Jeg elsker den her. Men den der, eller den var Asta også, det er en deler, den er faktisk kun købt en af. Ja, det er en del en til mig og Asta. Og så det er sådan, også godt være på ferien. Og så tager jeg en ting.
Må jeg ikke lige se min? Ej, okay. Det her, det er sådan en crop, hvor man sådan kan bænke den her. Nå ja. Smile. Så er der en t-shirt, der står E på. Og jeg hedder jo Ella. Så. Med hendes taske. Ja. Ikke noget overhovedet ny. Ja. Den samme i brun. Ja. Okay, jeg gav altså for 1000 kroner. Og så kan man have kjole. Ej, hallo, gå lige væk. Vi er i gang med at filme til YouTube. Og så kan man have flot kjole. Godt. Og så mig. Og så, der er et sæt. Skal jeg lige vise det hele? Skal jeg holde trøjen så? Ja, den her trøje. Og de her. Så det er flot. Det her det bliver flot. Asters fået bare i lysrød. Ja, skriglysrød. Det er også et sæt. Jeg skal rejse det her. Jeg rejser i det her. Hvad? Ja. Det her. Og så mit badetøj. Hele mit badetøj. Først der har vi en t-shirt og hvad hedder det, shorts og en bikini. Og nu prøver vi det. Ja. Og der er også lige den her 60, vi også lige kan vise. Den har vi lige vist. Okay. Try on hold. Og jeg giver Ellas outfigure fra 1 til 10. Gå lige, Esben. Det her sæt. Det var det der grønne. Jeg giver det 7. Det er ret dyrt. Du har halvt meget langt. Så jeg prøver lige næste. Næste outfit. Man kan ikke se det. Så det er der. Næste outfit. Okay, jeg giver altså sneak. Den er mega flot. Så ja, vi ses i tredje outfit. Ja. Tredje outfit, og hun skal rejse i det her. Så ja. Prøv lige igen. Klar? Ikke lige nu. Nå. Tredje outfit, som hun skal rejse i. Sådan. Ej. Jeg synes, det er hårdt. Jamen, jeg skal også bare rejse i det så. Ja, jeg giver det en 6'er. En 6'er. Men jeg kan ikke give var så meget. Eller ikke så meget, men give penge. Eller hun ligger i mængde lige nu. Fjerde outfit, badetøj. Det er ikke så lærligt, jeg skal bare sidde. Og så er det dem her. Den her. Ja, og så kun hot. Så den her top. Til. Den her top til. Og så er det bare den her. Så man ikke bliver solskålet. Ja, vi ses i 5. afsnit. Ja. Outfit. Skoene kommer nu. Næste afsnit viser jeg. Hvad giver du? Outfit. Skoene. Ja. Næste. Faktisk 8, for jeg ikke så meget til mig. Men næste outfit, der har Ella noget nyt tøj på, og jeg har min badeting. Så. Og hun har købt den her. Okay, jeg kan altså ikke mere under på, så det er bare sådan yngre. Hvorfor er det din telefon så meget? Jamen, det er ikke bare. Og den her, Den giver 9 stjerner, eller hvad giver du den her? ud af 10. Jeg giver den her. Det er ret sikkert, så den er bare 6 ud af 10. Så videre til næste outfit. Det er lige Ellas papsøster, som kan lige vise hendes køretur-outfit. Det er, hun har det samme sæt som mig. Jeg har bare det i blå. Helt blå. Hun har de her shorts og den her. Ja, og vi lige får farve hår. Lige så rød. Og nu er det mig. Det giver du, Alberten. Den her. Den passede til den her. Har vi lige fået det? Den her. Den her. Bare den her. 8 og 8,5. 8,5. Nummer 7 outfit, tror jeg. Ja. Den her. De her gode shorts. Og den her. Jeg vil lige se den her. Det her. Det og den her. 9. Nej, 8.
Det her outfit har jeg valgt til hende, fordi det er 2 forskellige ting, men jeg har bare kommet dem sammen, fordi hun kan jo ikke stå i en t-shirt og så bare underbukser, eller hun kan heller ikke stå i bare shorts, og så bare ingen overdel. Det er en 9'er. Og den her blå short. Ja, nu har vi også set væk. Outfit 9 snart. Nu kommer der altså kun t-shirt shorts, men jeg har ikke flere, så det bliver bare de samme shorts som sidste gang. Og jeg skal stadigvæk give kun t-shirt. Den her en. Ej, det er flot. Den her. Og så skal jeg også lige se tasken til. Vi har set den. Den skal også prøves. Se, så står der. Lige meget. Ella. Fik jeg det med? Næsten. Nå, men det er bare for sjovt, når jeg skal bare hende væk. Det er bare for sjovt. Ikke? Det er bare for sjovt, vi driller hinanden. Det er virkelig sjovt. Eller du gerne så skal du lægge det der tøj i din taske. Vi filmer det. Nu. Outfit 10. Og det er kun t-shirten. Den her. Det giver 9. Jeg kan godt selv finde på at gå i den. Ja, det er også en pæn farve. Hej hej. Slæ. Slæ. Det var også sådan tegn. Og så nu ingen ørering. Nå, det er den samme i lyserød. Ja. Og sådan 9. ja. Og var det ikke den sidste ting? Jo. Det var det for try-on-haulet og haulet. Og nu skal vi ikke filme så meget story, men det var fordi, der var rigtig mange mennesker i dag. Og det var altså ikke sidste gang, så ja. Hej. Og tak til Rebecca. Du skal subscribe og like. Men så mig. Please. Hvis der kommer 3 like inden ikke måned, så lægger jeg ikke mere ud. Så lægger jeg ikke flere videoer ud. Så det er bare jeres egen problem.